Jeg skal sige velkommen til Poul Vinter Jensen. Egentlig er en grundlovstale i denne tid en uting. For der er mere end noget andet brug for handling, og ikke endnu en mængde ord, der kun alt for sikkert bliver endnu en sovepude, eller et magtesløst slag i luften, der ikke ændrer noget som helst. Demokrati er et aristokrati af talere, skrev en kendt filosof engang. Og det er også karakteristisk for Danmarks nuværende politikere, at de taler og taler og skaber en kunstig verden af ord, hvorfra de som et aristokrati i et luftkastel kan styre og manipulere folket. I stedet for, at det jo netop burde være folket, der styrer politikerne i et demokrati. Men når ordernes verden tilsyneladende bliver den virkelige, bliver ordernes herre virkelighedens herre, og intet kan længere hindre politikernes frit i luftens svævende projekter. Nu vil det jo være en mild overdrivelse at kalde Poul Nyrup Rasmussen for en ordernes herre. Men det drejer sig her ikke om at være veltalende, men om hvilke ord man bruger, og om man har magten til at definere deres betydning. Statsministeren udtalte for eksempel i sin åbningstale i Folketinget i 1994, citat, regeringen vil i alle sammenhænge modarbejde etnisk diskrimination. Vi forbereder udspil herom, blandt andet mod diskrimination på arbejdsmarkedet. Citat slut. Det er disse udspil, som arbejdsminister Jytte Andersen senere er fremkommet med. Man har nu til hensigt at give fremmede fortrinsstilling over for danskerne på arbejdsmarkedet. Virksomheder kan få støtte til at ansætte en fremmed 60.000 kroner per person. Men ikke én dansker eller én virksomhed kan endda tvinges til at ansætte en fremmed. Men hvad er det for ord, statsministeren brugte i sin åbningstale i 1994? Regeringen vil modarbejde etnisk diskrimination, sagde han. Men er det etnisk diskrimination, at en dansk arbejdsgiver foretrækker at ansætte en dansker i Danmark, selv hvis denne dansker er dårligere kvalificeret end en fremmed ansøger? Nej, det er derimod en dansk pligt på flest mulige måder at diskriminere de fremmede i forhold til landsmænd. Men når Nyrup Rasmussen bruger ordet etnisk, forudsætter han uudtalt en række folkeslag som rent teoretiske enheder med abstrakte såkaldte menneskerettigheder, ubundet af en bestemt historie og et bestemt land. At magthaverne i dag uden at kritiseres kan bruge ordet etnisk, når de taler om deres eget folk i deres eget land, afslører nemlig hele den herskende tænkemåde. Etnisk stammer jo fra etnologien, der ifølge ordbogen egentlig betyder videnskaben, der sammenligner natur, folk, åndelige og materielle kulturer, altså en helt udenforståendes videnskabelige objektive sprogbrug om nogle mere primitive folk, der i væsentlig forstand er taleren ligegyldige. Etnisk diskrimination og etnisk ligestilling er altså et afslørende sprogbrug, der viser, at magthaverne helt har løsnet sig fra det inderlige skæbnefællesskab med deres folk og betragter det som en genstand for manipulation og projekter, som videnskabsmanden over for sit forsøg. For politikerne i deres luftkastel af virkelighedsødelæggende ord er der altså kun en mængde forskellige ligeberettigede grupper inden for de tilfældige grænser, der er Danmarks. Og de er ikke mere forpligtet over for de oprindelige danskere, landets ejere, end over for alle mulige andre, der finder det for godt at slå sig ned her. Der er kun et passende ord for en sådan holdning hos et lands magthaver, der skulle være folkets tjenere, og ikke objektive etniske ligestillere. Og det er landforræderi. Hørs.
Gerningen er endda uendelig langt værre end den FN-konvention, som den aktuelle ligestillingsmani udspringer af. Nemlig FN-konventionen af 1965 om afskaffelse af alle former for racediskrimination, som blev vedtaget på FN's generalforsamling den 21.12.1965. Konventionen tager ifølge sit stykke 1 sigte på, at en stat ikke må forskelsbehandle udlændinge indbyrdes, for eksempel en afrikaner og en østeuropæer. Den forbyder således ganske vist racediskrimination, men i stykke 2 præciseres det, at denne konvention finder ikke anvendelse på sådan forskelsbehandling, udelukkelse, begrænsning eller fortrinsstilling, som en i denne konvention deltagende stat foretager mellem sine egne statsborgere og udlændinge. De stater, der vedtog og senere ratificerede konventionen, måtte selvfølgelig først og fremmest tilgodese deres egne statsborgere. Det er således i fuldkommen overensstemmelse med konventionens ånd og ordlyd, at danskerne, altså danske statsborgere, har første ret til arbejde, bolig, uddannelse, sociale ydelser og i øvrigt på alle andre områder. Hvor ordernes herre i regeringen er dog altså blevet revet med af deres egne berusende ord og har helt løsrevet deres planer fra det, der burde være deres ufravigelige udgangspunkt. Nemlig de konkret eksisterende nationalstater og de dertil hørende rettigheder og pligter. Spørgsmålet er, om en grundlov overhovedet kan virke efter sin hensigt under en regering, der således helt åbenlyst selv har mistet den faste grund under fødderne og lader sig rive med i ordernes luftige verden. Grundloven kunne måske alligevel virke efter sin hensigt, hvis landet så i det mindste havde et ordentligt parlamentarisk opposition, der kunne tvinge regeringen til at holde sig ved grunden. Men her er det Venstre, der fremstår som den ledende kritiker af fremmedbyrkerkursen, men uden resultat, fordi venstrepolitikerne lider af ordaristokraternes sædvanlige svaghed. Man fører en masse store ord frem, men de viser sig ikke at have nogen forbindelse med virkeligheden. Man vil gerne fremstå som værende på danskernes side. Men parlamentarisk legitimerer man gang på gang regeringens landforræderi. Senest har Venstres indvandrerpolitiske ordfører, Birthe Rønn Hornbech, rigtig udtalt, at det nærmer sig et lands skadelig virksomhed, når regeringen vil lave en ny særlov, der sikrer asyl til tusindvis af kosovo-albanere, der har fået deres asylansøgninger afvist af flygtningenævnet. Venstre har imidlertid ikke selv vist tegn på, at ville standse den dansk skadelige virksomhed i praksis. Og derfor vil partiet for eftertiden stå som lige så landforræderes, ja, på grund af det dobbeltspil endda værre end regeringen. Ingen af de nuværende partier har vist sig voksne til at værne grundloven. Hvad Danmark har brug for, er I måske i virkeligheden en ny konseilspræsident Estrup, der kunne tryne et Venstre, der lader som om det er på folkets side, men som bag den påtagede facade i virkeligheden er lige så folkefremmed og åndsaristokratisk, som dets modstandere, de nationalliberale, var. Og i dag de socialdemokratiske ledere. Ja, vi har sandelig brug for en ny Estrup. En formelt handlingsmand, der imod små forløjede parlamentarikers vilje kunne opbygge forsvarsvolde omkring Danmark for at holde de fremmede ude. De fremmede, som dengang var tyskerne, men som i dag kommer længere væk fra, men i langt, langt større tal. Grundlovens tilsyneladende varmeste forsvar er i dag ofte dens værste fjender, mens en Estrup, der for de kortsynede kun virker som den værste grundlovsbryder, i virkeligheden sikrer dens eksistens på længere sigt.
fordi grundlovens nødvendige forudsætning er Danmarks eksistens. Et Danmark for danskerne. Ja.